tidspunkt. Den var faktisk en rigtig lorte sang. Men så kom vi i 2G, og så kom vi i 3G. Og så sad vi her og var småfede og glade og studenter. Og lige pludselig så gav den her sang altså rigtig, rigtig meget mening. Fordi når man er student, så er det okay. Så er alting okay. Det er okay, at du brækker dig. Bare du gør det sammen med mig. Sweet.